Ja, velkommen til. Så er vi godt i gang med vores arrangement i Ungdomsskoleforeningen. Vi har en af vores unge, som lige har stået på Speakers Corner og holdt en fantastisk indgangstale. Og hun er endda med i tilhørerskaren hernede nu. Så det glæder vi os til, at du får lov at stille nogle spørgsmål, i stedet for at du står og snakker ud i verden. Ungdomsskoleforeningen har samlet et hold af eksperter, som egentlig skal prøve at sætte et lys på, hvad der rører sig i ungdommen PT i dag. Og vi prøver at starte op i det lidt overordnede niveau, hvor vi har inviteret Hans Hummelgaard fra KORA, som er kommunerne og regionernes analyseinstitut, og nu også leder af PISA. Hans, for lige om et øjeblik også lov til at præsentere lidt mere om, hvad er det for nogle ting, du arbejder med. Så har vi Maria, som er sekretariatsleder i Tænketanken DEA, og mange af de materialer, I har brugt, har vi også i Ungdomsskoleforeningen brugt, om den lige vej, konstruktiv genvej, er ikke altid omvej, og så videre, eller var det omvendt. Noget i den retning. Så har vi Jørgen Pedersen fra Silkeborg, som er formand for SSP-samrådet. Og Jørgen vil så prøve at kigge lidt på, hvad er det for nogle udfordringer, vi har med nogle af de unge, som er til bliver omtalt som udsatte unge eller sårbare unge. Og så har vi Agnete Witt-de-Haas, tror jeg, det hedder. Det er lidt hollandsk, og selvom det er hollandsk, så er der altså ikke en masse politiovervågning på dig her på folkemødet. Det er der nok andre, der trækker opmærksomheden på det. Agnete er også fra Hedenste Ungdomsskole og meget aktiv i Unge Byrådet. Så Agnete skulle gerne være en repræsentant for noget af det, som Anne-Sophie også taler om, den her generation præstation. Så velkommen til jer, og velkommen til jer, som kommer i teltet her, Folkeoplysningstelt. Alt bliver filmet, og har I lyst til at stille spørgsmål, så markerer I, når vi har været igennem selve præsentationen, og vi får diskussionen godt i gang. Så er det vigtigt, at vi lige får mikrofonen rundt, så de ting, I talesætter, det bliver talt højt og kommer med på video. Og videoen bliver lagt ud, og i løbet af en time, så er den tilgængelig på nettet. Hermed vil jeg overgive ordet til dig, Hans, og tak fordi du vil være med. Du har 4-5 minutter. Der kommer der ikke nogen og tager mikrofonen for dig, men du har et PowerPoint, du har nogle slides med. Ja. Så værsgo. Ja, tak for invitationen. Jeg blev en stille spørgsmål, hvordan bliver unge klogere? Og det der med at vide, hvad klogskab er, det er selvfølgelig en lidt stor opgave. Jeg vil så besvare det ud fra PISA-undersøgelsen. Jeg vil lige starte lidt med at sige, hvad PISA-undersøgelsen er. Det PISA, den undersøger, det er typisk på 9. klasse årgangen, hvor gode de unge er til at bruge deres kvalifikationer via i livet, ud i uddannelsessystemet og på arbejdsmarkedet. Og det vil jeg så mene er en vigtig del af begrebet klogskab, at man kan omsætte sine kvalifikationer til det. PISA er særligt designet til at vise udviklingen over 10, og der kan jeg også sige noget om, at danske unge blev klogere i de senere år. PISA er en meget omfattende international undersøgelse. Den blev gennemført i 71 lande. Der er cirka 500.000 elever, der deltager i PISA. Og de lande, der er med i PISA, svarer til 90% af verdensøkonomien. Så det er nok en af de mest omfattende internationale undersøgelser, vi har. PISA, der er meget mere end testresultater. Der er en masse baggrundsoplysninger i PISA, som vi så kan sammenholde med, hvor gode eleverne er. Eleverne bruger for eksempel en time på at besvare om, hvor motiveret det er for undervisningen, hvilken hjælp de får i hjemmet, hvilken opbakning de får, oplysninger omkring deres forældre, altså så kaldt social arv, hvordan de oplever undervisningen, får de hjælp af lærerne, giver lærerne dem god input til, hvordan de kan blive endnu bedre. Skolelærerne blev også spurgt om forhold vedrørende skolen. Hvor mange ressourcer har man til rådighed? Hvilke efteruddannelsesaktivitet har man? I hvor høj grad bruger man test og prøver til at udvikle skolen? Og alt det kan så sammenholdes med, hvor gode præstationer eleverne de har. Nu kommer jeg, det var lidt omkring PISA. Nu kommer jeg så til spørgsmålet om, hvordan har det så udviklet sig for de danske unge? Og hvis man ser på det generelle billede, ja, så er de danske unge ikke blevet klogere. De er ikke blevet dummere, men det har stort set i de seneste år været uændret. Hvis I ser på den blå
stribe, det er læsning. Den har været fuldstændig konstant i alle årene. Hvis vi ser på naturfag, så er præstationen blevet bedre. Det blev den i 2006. Det var det første år, hvor danske skoleelever skulle til afgangsprøve i naturfag. Og det er jo samtidig det år, hvor man har haft naturfag i alle årene op til 9. klasse. Så det kunne jo være en forklaring på det. Så er det matematik. Matematik er faldet. Danske elever altså, er blevet lidt dårligere til matematik. Det skyldes især, at de rigtig dygtige elever, den gruppe, som er meget dygtige, de er blevet mindre over 10, uden at der samtidig er sket et fald i dem, der har dårlige matematikpræstationer. Og samtidig udgør den del, som er meget dygtig, en lille del af samtlige elever i Danmark. Som siger, at det er jo klart nok, når man ser sådan nogle fordelinger, så er de allerbedste, de udgør jo altid den mindste del, og de dårligste også den mindste del. Men sådan er det ikke, hvis vi sammenligner med landene omkring os. Der findes lande, hvor de er meget dygtige, udgør en meget stor del af alle elever. Hvis vi ser på læsning, noget af det, som har været meget frem omkring PISA, det er, hvor mange har så dårlige læsekundskaber, at de vanskeligt kan gennemføre en ungdomsuddannelse. Det er det 15% i Danmark, der har. Som siger, at det er få eller mange. Ja, i forhold til OECD, så er det faktisk færre end på OECD-niveauet. Og andelen har været faldende de senere år. I forhold til de nordiske lande, er det også relativt få dårlige læsere i Danmark. Og som sagt har gruppen været faldet. Til gengæld er der heller ikke særlig mange rigtig gode læsere. Og den, hvor godt de gode læseres præstationer har været faldende over tiden. Så der er altså et eller andet, der tyder på, at vi har nogle problemer med de allerbedste. Samtidig med, at vi ikke rigtig radikalt formår at reducere gruppen med de ringste præstationer. Ja, du må sige til, når jeg er ved at bruge tiden. Man kan sige, vi ved jo alle sammen, at skolekompetencerne har stor betydning. Når vi ser videre i uddannelsessystemet og på frafaldet i ungdomsuddannelserne, især erhvervsskolerne, hvor vi har nogle kæmpe frafald nogen steder. Ja, når vi laver undersøgelser, så har skolekompetencerne en stor indflydelse på frafald i skolesystemet. Vi ved også, at der hver dag nedlægges ufaglærte jobs, så dem, der ikke har gode kompetencer, ja, det er dem, der får høj ledighed, og generelt er det overrepræsenteret blandt dem, der møder op på jobcentrene for at få hjælp til at få et nyt job. Hvad kan vi så gøre for, at danske unge bliver bedre? Ja, der kan vi bruge PISA til at få noget inspiration til, hvordan vi kan blive bedre fremover. Vi ser fx, at PISA, at pigerne i Danmark scorer lavere end drengene. Så man siger, nej, det er klart, det er matematik. Matematik er jo et drengefag. Men vi kan se masser af lande, hvor pigerne scorer højere end drengene. Der er faktisk lige så mange lande, hvor de scorer højere end drengene, som omvendt. Så der kunne man jo få noget inspiration måske i de lande til, hvad det er, der kan gøre, at pigerne kan løftes. Men for os information om, at danske elever, de er rigtig gode til at fortolke matematiske resultater, men de er ikke særlig gode til at udføre dem. Faktisk er danske elever rigtig dårlige til at løse ligninger. Det er jo også et problem, specielt hvis man skal via det boglige uddannelsessystem. Og så er der en lang række andre resultater, man kan trække frem fra PISA med hensyn til, man kan drage nytte af med at hvad skal man sige, øge kompetencerne i skolen. Så min udgangsbemærkning vil være, at ved at bruge PISA til meget mere end de rangordninger, som er på forsiderne af aviserne, så kan vi faktisk få inspiration til at øge de skolemæssige kompetencer, altså til at udvikle skolevæsenet i Danmark. Tak for ordet. Ja. Tak til Hans. Og der var nogle ting, vi nok burde måske tage til efterretning, men det kan paneldebatten jo afsløre om lidt, om PISA virkelig kan bruges mere konstruktivt. Maria har næste indlæg. Ja, tak for ordet, og tak for invitationen til at komme her i dag. Jeg hedder som sagt Maria, og til daglig er sekretariatschef i tænketanken DEA. For dem, der ikke kender det, så er det en tænketank, der arbejder for klogere investeringer i uddannelse, forskning og innovation. Og det gør vi ved at lave nogle analyser, så vi kan basere vores politik på viden.
Og noget af det, vi i DEA satte fokus på sidste år, det var, hvordan de her ikke-formelle skoleformer, de kunne arbejde sammen med de mere formelle uddannelser, ungdomsuddannelser, for at få bragt flere unge videre. Fordi det, vi kan se, det er, at en af de helt store udfordringer, det er, at der er nogle unge, som ikke passer ind i den her uddannelseslogik, vi har haft de senere år i Uddannelsesdanmark, med at vi skal have mange igennem, og det handler om antal, og det handler om, hvor hurtigt vi kan gøre det. Og det er der bare nogle unge, som simpelthen ikke passer ind i den her uddannelseslogik, og de risikerer at blive tabt. Og det kunne vi godt tænke os at blive bedre til. Så ikke kun DEA, men folk, der var eksperter på området, både fra de ikke-formelle skoleformer og fra ungdomsuddannelserne, og som nogle af jer sidder her i teltet i dag, det er dejligt at se, de hjalp os med at udvikle idéer til, hvor kunne de her veje gå, hvor samarbejder man godt, og hvad skal vi gøre, hvis vi skal blive endnu bedre til at samarbejde. Det skal jeg nok komme med nogle eksempler på, men først så vil jeg sige en lille smule om, hvorfor vi overhovedet beskæftiger os med det her spørgsmål. Det gør vi først og fremmest for de unges skyld, men vi gør det også for samfundets skyld. Vi kan se, at der er rigtig mange unge, der er gode til at følge den lige vej og være generation præstation, men der er også nogen, der har det rigtig svært. Og vi får ikke en mindre brændende platform af, at vi lige om lidt skal have implementeret en EUD-reform, der har adgangskrav. Så vi har altså nogle unge, som måske ikke kan komme ind på ungdomsuddannelserne, og som skal have nogle opkvalificeringsforløb. De skal laves i samarbejde mellem de ikke-formelle skoleformer, ungdomsskoleforeninger osv., og de formelle uddannelser. Og så har vi også fået det her EUD10 og den kombinerede ungdomsuddannelse, som også skal laves i samarbejde. Så vi skal altså blive meget bedre til at samarbejde. Men det rigtig svære spørgsmål, jeg har fået i dag, det er, om den rette vej findes. Det gør den sikkert. Jeg tror også, vi kan blive bedre til at lave nogle gode veje, men jeg vil starte med nogle eksempler på, hvordan man faktisk prøver at have den unge i fokus, for det tror jeg er helt centralt. Og det handler ikke kun om at have den unge faglighed i fokus. For de her unge, der er det ikke den tid, man er på skolen. Det handler om det sociale, det handler om det personlige, og det handler ikke kun om det faglige, så man skal altså ind og arbejde med det hele omkring den unge, og det handler om at have dem i fokus. Vi har været i det arbejde, vi har lavet, inspireret af garantiskolemodellen, som nogle af jer måske kender, men så udviklet i Silkeborg Kommune, men som heldigvis er under udbredelse rigtig mange steder. Der arbejder man på tværs af erhvervsskoler, vejledning, produktionsskoler, ungdomsskoler osv. arbejder man sammen omkring den unge, og man lader ikke økonomiske barrierer eller andre barrierer stå i vejen for, om man kan hjælpe den unge. Man prøver at finde den rette løsning på tværs. Vi kender også det kombinationsprojektet, hvor højskolerne har arbejdet aktivt og succesfuldt med at hjælpe flere unge inde på EUD. Efterskolerne har deres industriprojekt, som også handler om at bringe flere videre på en erhvervsfaglig uddannelse. Så der er rigtig mange gode eksempler, som vi også har forsøgt at skrive ned, og som vi tror, man kan lære rigtig meget af. Men hvad skal der så til, hvis vi skal gøre endnu mere? Jeg har taget 4 gode råd med. Vi er kommet med mange flere selvfølgelig, for vi var fulde af idéer, men jeg har taget 4 med. Som jeg bare lige vil nævne. For det første, så synes vi, at man skulle tage at lade de voksne flytte sig, ikke kun de unge. Det handler rigtig meget om, at de unge skal passe ind i nogle systemer, som de har rigtig svært ved at passe ind i. Men man kan faktisk se blandt andet i garantiskolesamarbejdet, at hvis de voksne også flytter sig, hvis ledere, hvis lærere, hvis vejledere, de også prøver at se, hvordan er det på de forskellige institutioner og de forskellige læringssteder, så kan vi få et bedre samarbejde på tværs. Så handler det også om at optimere overførselen, enten fra det ikke-formelle til det formelle, eller fra det formelle til det ikke-formelle. Altså, vi har foreslået sådan noget som, at man har konkrete aftaler, altså hvor den unge og den institution, den unge skal fra og til, de mødes og snakker om, hvor er den unge henne, hvad er det for nogle kompetencer, man har brug for, og hvordan kommer man bedre videre. Så synes vi også, der er behov for, at man anerkender de unges uddannelsesstrategier. Fordi den måde, vi taler om dem på, har også noget at gøre med, hvordan de opfatter sig selv, og hvordan de bliver motiveret til uddannelse. Og der kan vi i DEA godt gribe i egen barm, og det synes vi hele det politiske landskab skulle gøre. Vi taler om de unge som nogen, der flakker. Vi pålægger dem uddannelse. De er frafaldstruede. Og i det hele taget, så taler vi ikke særlig pænt om de her unge, der ikke passer ind i uddannelseslogikken. For de her unge, der kan vi se både fra det arbejde, vi har lavet her, og fra hele det arbejde, vi har lavet på ungdomsuddannelsesområdet, at for dem, de er faktisk på en uddannelsesrejse. Det er en del af deres afklaring, og du kan ikke tvinge dem til at tage et valg fra dag 1. Vi bliver simpelthen nødt til at forstå den logik, de tænker ind i, og også tale om det på en lidt anden måde, end vi måske gør i dag. Og så til sidst, der er jo altid økonomi i alting, og der er også nogle økonomiske barrierer for, at sådan nogle samarbejder her, de kan fungere, særligt for, at de kan sætte den unge i centrum. Det handler om, for eksempel, at man måske har et tilbud, som der ikke er økonomi til at finansiere kommunalt, og så er det bedre at sende den unge i et statsligt i tilbud, selvom det egentlig ikke er det tilbud, som vil være det bedste for den unge. Så der er helt klart nogle økonomiske barrierer, der også skal arbejdes med.
Så til sidst så vil jeg sige, at det her arbejde, det har i hvert fald gjort det klart for mig, at vi har nogle udfordringer med de her unge, og vi bliver nødt til at tage dem alvorligt, og jeg tror, at det er nogle af de største udfordringer, vi har i vores ungdomsuddannelsessystem lige nu, eller i overgangen fra folkeskole til, til videregående uddannelse. Det jeg heldigvis også har lært, det er, at vi har rigtig, rigtig mange gode tilbud og rigtig mange ildsjæle derude, som har vigtige erfaringer med det her. Så vi behøver ikke at finde den dybe tallerken nødvendigvis hele tiden, men vi behøver at blive rigtig meget bedre til at arbejde sammen på tværs. Ja, tak til Maria. Og den dybe tallerken, den er opfundet i Silkeborg, og nu har Maria også nævnt Garantiskolen. Og Jørgen, du kender garanteret til Garantiskolen, også fra Silkeborg, dit arbejde som SSP-mand. Så værsgo til dig. Ja, jeg vil også starte her med at sige tak, fordi jeg er blevet indbudt til at være med. Jeg kommer som sagt fra Silkeborg, og jeg har arbejdet helt siden 2. verdenskrig med SSP. Ej, det er lidt pral, men jeg arbejder i 26 år i det her felt med samarbejde, skole, social og politi. Har egentlig en baggrund som skolelærer og har stadigvæk en kæmpe interesse for, hvad sker der på skolefronten. Fordi det er virkelig, virkelig vigtigt. Og jeg vil lige starte med at sige, at lige så vel som vi har PISA-undersøgelsen, så har vi jo også noget, der hedder ESPAD. Jeg ved ikke, om I kender det, men det er sådan en undersøgelse, man laver hver fjerde eller femte år, hvor man finder ud af, hvor meget de unge mennesker drikker og tager stoffer og alt muligt andet sjovt i. Og der kan jeg sige, der ligger Danmark godt. Vi er nogle gange ked af, at vi ligger nummer 23 i at stave, men jeg plejer at sige, at vi ligger nummer 1 i at drikke alkohol. Og det er jo så igen noget, som også har vendt. Og det, jeg synes, der er så vigtigt her, det er, når vi bruger et ord som udsatte unge, at vi egentlig tænker lidt over igen, som du sagde, hvordan italesætter vi det her? Fordi jeg tror egentlig, det er et billede på, at de her unge mennesker har gjort mere indtryk på skolen, end skolen har gjort på dem. Og hvem er de? For nogle år siden lancerede man det der begreb, 95% skulle have en ungdomsuddannelse. Og der var jeg lidt provokerende og sagde, vi kender jo godt de 5%, kan vi så ikke bare koble dem af holdet, og så lade resten køre? Og det er jo det, der er det store problem, at vi vil egentlig godt vide, hvem de er. Vi kan se, hvis vi ser på kriminaliteten blandt børn og unge, så er den over de sidste 8 år blevet til det halve antal. Den er faldet og faldet og faldet, og derfor gør det også ondt i mit gamle hjerte, at man begynder at snakke om at lave 12-årige kriminelle lavalder. Vi er et sted hen, hvor tingene overhovedet ikke hænger sammen. Og det er det, jeg kan være lidt bange for, når vi har sådan nogen som PISA-drengene, der får alle pengene til at lave test. For mig er der tre ting, der er vigtige for, at man bliver et godt og helt menneske. Det er noget fagligt, det er noget socialt og så noget personligt. Og der synes jeg, al den snak om 2 og 4 og 7 og 12-tals generation, jeg synes, den er kørt meget af sporet. Og det er især de her, som sidder yderst på bænken, der betaler prisen. Der er ingen tvivl om, at vi godt kender dem. Jeg har sagt lidt provokatorisk nogle gange, der er ikke flere udsatte unge, end vi kunne få en hver, alle os, der arbejder med dem. Hvis vi delte dem ud, så kunne vi have en, vores egen lille hyggelige udsatte, som vi kunne hjælpe til at komme tilbage på holdet. Og det synes jeg, vi skulle gøre noget andet ved. Og så er jeg nødt til at gå et skridt længere ned, fordi jeg arbejder altså med forebyggelse. Og for mig at se, så er det i 4., 5., 6., 7. klasse, vi skal arbejde med dem, som er ved selv at sætte sig af holdet, eller blive sat af holdet. Der kunne vi virkelig få noget ud af det. Så det er mit bedste bud på, hvad vi kan gøre. Og derfor synes jeg også, det nye læringsbegreb, hvor man har taget trivsel med, hvor man også måler på, at børn er glade, er trygge, har det godt med kammeraterne. Som der var en, der sagde, hvorfor gå i skole, når man kan spise sin madpakke derhjemme? Og så simpelt synes jeg heller ikke, det er. Men mit bud her som indledning, det er altså, at vi skal gå et skridt længere ned, og så satse på den her, at vi får medborgere i stedet for modborgere. Jeg synes, det er så enormt vigtigt, at vi har nogle unge mennesker, der synes, det er altså sjovt at gå i skole, det er altså nogle gode kammerater. Så får de også nogle gode lærere. Der er jo ingen, der kan lære noget, hvis de sidder og er bange og utrygge og egentlig føler, at der er nogen, der ikke kan lide dem. Så kan man ikke lære noget. Så jeg synes, vi skal gå et skridt længere hen, hvis vi skal få begrænset den her. Det er sådan min indledning til det her. Ja, tak til Jørgen. Agnete, nu har du lyttet til en hel masse kloge mennesker. Og du har nok ikke kun spist madpakken derhjemme. Du har også haft en glæde af at spise den op fra skolen. Så vi glæder os til at høre det fra dig. Ja. Og sig bare, hvor du kommer fra, og hvor gammel du er osv. Bare lige en kort præsentation. Jeg er 59. Ja, jamen jeg skal jo så forestille og fortælle lidt om, hvordan verden den ser ud for mig. Og det er jo ikke kun mig, der er ungdommen. Der er mange, der er ungdommen, men jeg er en del af den. Jeg er en del af det fællesskab at være i en ungdom, og derfor så kan jeg fortælle lidt om, hvad jeg tror, der rører sig. Og hvem er jeg så egentlig? Jamen jeg er jo mig. Jeg er Agnete, jeg er 17 år gammel. Jeg kommer fra Jutminde, går i 2. G.
Jeg spiller musik, har noget gymnastik og engagerer mig i lidt forskellige ting. Har nogle venner, veninder og nogle fester. Meget sådan gennemsnitsungt menneske. Og jeg skal fortælle om, hvad der egentlig er og i ungdommen. Jeg ved helt ærligt ikke, hvad jeg sådan helt præcis skal med mit liv. Men det gør egentlig ikke noget, fordi jeg har alle muligheder. Vi ungdom, vi har alle muligheder, og det får vi fortalt hele tiden. Vi kan blive lige, hvad vi vil. Altså, vi kan nå stjernerne, og træerne, de gror næsten ind i himlen. Der er simpelthen ikke det, vi ikke kan. Og man kan sige, at hvis man ser muligheder som problem, så er det måske lidt af et luksusproblem. Det vil nogen i hvert fald mene. Jeg tænker egentlig, at det er et reelt problem. Fordi alle de her muligheder, de lægger altså et pres. De lægger et pres på, at man skal hele tiden kunne holde de her muligheder åbne. Fordi hvad hvis jeg skifter mening undervejs? Jeg kan jo stadig blive det, og jeg kan også blive det. Der er alle muligheder, og der er en masse pres forbundet med det. Vi skal hurtigere igennem uddannelsessystemet. Det får vi at vide gang på gang. Helle Thorning-Schmidt, hun har sagt det i sin nytårstale, at vi har godt nok brug for, at vi kommer ud på arbejdsmarkedet, og at vi kommer i gang. Der bliver indført bonusser til dem, der kommer hurtigst igennem systemet. Dem, der kommer først over målstregen, de får en bonus, og sådan er det bare. Gymnasiet og folkeskolen, det er blevet et stort karakterræs. Det er prøver, og det hele det kommer på én gang. Fra man starter i 1. G, som jeg gjorde her sidste år, og til man slutter i 3. G, der får man at vide, at der er én vej, og det er fremad. Man skal kigge fremad hele tiden og arbejde sig fremad. Der er ikke noget, der hedder, at man står stille. En gang der var folkeskolen et sted, hvor man lavede hele mennesker. Det var her, man voksede nærmest op i folkeskolen. Det handlede ikke bare om, at man skulle blive fagligt dygtig. Man skulle også blive dygtig socialt, og det handlede om, at man udviklede sig som menneske. Jeg havde en fantastisk folkeskoletid, og ja, jeg har været heldig med min folkeskole. Da jeg gik i folkeskole, der var det fordi, at jeg godt kunne lide at lære. Det var det, der drev mig frem. Jeg kunne helt vildt godt lide det sociale, og det spillede bare godt sammen. Jeg kan stadig godt lide at lære, men jeg må sige, at alt det her med karakterer og prøver og den der evindelige sang om, at nu skal vi godt nok også fremad og ud på den anden side, det dræber bare lidt lysten, og det er helt vildt ærgerligt, synes jeg. Vi er lidt en ungdom på samlebånd, det må man altså erkende. Vi står op på samlebåndet, når vi starter i folkeskolen, så er det ellers fremad, så kan vi stå af igen en gang, når vi skal giftes og have børn, og jeg ved ikke hvad. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig, at der var plads til omveje. Jeg synes ikke, det gør noget. En omvej, det behøver altså ikke nødvendigvis at være negativt. Jeg har en ven, som engang fortalte mig, at hans far nogle gange tog en anden vej hjem fra arbejde, end den han plejede. Han vidste godt, at det var altså ikke den hurtigste vej, han tog hjem. Og det var jo heller ikke derfor, han tog den. Han tog den bare, fordi det gjorde ham glad at tage den her vej hjem. Og jeg ved godt, at uddannelsessystemet, det kan ikke sammenlignes med en tur hjem fra arbejde en mandag eftermiddag. Men jeg synes alligevel, der er et eller andet over det. Jeg synes, der er noget over det her med, at man skal gøre noget, der gør en glad. Det handler både om den tid, man er i uddannelsessystemet, og det handler også om tiden efter. Det handler om, at det er okay at sige, okay, så tager jeg et år efter gymnasiet, eller min erhvervsuddannelse, eller hvad jeg nu har gang i, hvor jeg laver noget, hvor jeg rent faktisk ser, hvad er der i verden, ud over den her uddannelsesverden. Det er også derfor, det er så vigtigt, at man laver alt muligt andet ved siden af skolen, at der bliver sat fokus på, at det er godt at gå til alle mulige aktiviteter og engagere sig i alle mulige ting, fordi det er her, man får mulighed for at skabe nogle fællesskaber, og det er her, man får mulighed for at udvikle sig som menneske. Jeg tror ikke på, at kompetencer og dygtighed, det kun kan måles igennem PISA-undersøgelser og alt muligt andet. Jeg tror på, at der er mere i det. Jeg tror også på, at det handler om, hvordan man er i det sociale fællesskab, og hvordan man er i samfundet. Og selvfølgelig handler det også om faglighed. Selvfølgelig gør det det. Men der er bare så mange flere ting i det. Ungdommen, den er dygtig. Det er den bare. Sådan er det. Vi er dygtige. Og vi kan en masse ting, og vi har mod på en masse ting. Men der skal være plads til, at vi kan gøre det, og politikerne, de er nødt til at være med på ideen. Og vi vil rigtig gerne. Vi vil gerne tage nogle omveje, og vi vil også gerne komme igennem, men vi vil også gøre det ordentligt. Ja, tak til Agnete. Nu er det jo sådan, at i fire forskellige indlæg, det kan være, I er blevet nysgerrige på hinanden i forhold til nogle af de ting, som først vi hørte omkring PISA, pigerne og frafald og så videre. Maria var inde på også nogle ting med en overgang og de fire gode råd. Jørgen var inde på også nogle aktiviteter, som vi kan prøve at blive klogere på. Agnete, har du lyst til at fortsætte? Vi hørte herovre fra Hans omkring pigerne og PISA og matematik. Har du en kommentar til det? Ja, men det ved jeg ikke. Jeg kan huske for nogle år siden, at der var en udsendelse i fjernsyn. Det hed
noget med Danmark mod Kina. Og jeg kan huske, at det handlede meget om, hvilke kompetencer kineserne de havde, og hvilke kompetencer danskerne så ikke havde modsat til kineserne. Og det handlede, det var især i de fag, der så handlede om matematik, at det blev udstillet som om, at jamen, vi var bare ikke kloge nok i Danmark. Og det kunne vi åbenbart se ud fra den her ene lille undersøgelse. Den viste simpelthen, jamen det var vi ikke gode nok til, og vi kunne ikke måle os. Og det bliver kørt sådan op i en spids, at vi simpelthen, vi mistede fuldstændig konkurrenceevnen, og vi kunne ingenting. Altså kineserne, de ville overtage verden, og jeg ved ikke hvad. Og jeg synes måske lidt, at det er et problem, at tingene, de altid bliver gjort op i test. Altså det kan simpelthen ikke passe, at det er tal, der skal afgøre, hvordan vi er, og hvad vi kan. Jeg vil godt lige pakke lidt op på den her. Jeg så en udsendelse den anden aften. Vi bruger fjernsyn meget hjemme også. Det var den, hvor der var 29% af 3.G-pigerne på gymnasierne, der havde været ved en psykolog for at få lidt hjælp til at klare den hårde hverdag. Det synes jeg godt nok er en, der fik noget til at køre lidt op i hovedet på mig. Og igen synes jeg også, at der er andre kvalifikationer end karakterer. Jeg er så gammel, jeg tog studentereksamen, der var noget, der hed, man kunne låne matematikopgaver, og man kunne lov at skrive noget af, og så videre. Den tid findes bare ikke længere. Altså, viden er blevet privat. Er der spørgsmål hernede? Ja? Du præsenterer lige, hvem du er. Jeg hedder Lisa, jeg kommer fra København, og jeg er tidligere håndarbejdslærer. Nej, men der vil jeg godt lige opponere, det kan jeg ikke lade være med, fordi du siger, at dygtige piger i søger psykologhjælp. Hvordan står det i forhold til det enorme ressourceforbrug, I har på dem, der klarer sig dårligt? Der mener jeg, der er det kun en brøkdel, de mennesker har brug for, som ligger i den anden ende. Og jeg har nogle spørgsmål til dem i den anden ende, fordi jeg ved, jeg har et barnebarn i 7. De sidder, læreren har mistet kontrollen, der er mobiltelefoner hele tiden. Punkt 1 i hele det her, der er at forbyde simpelthen mobiltelefoner i undervisning. Ellers kan I droppe det andet fuldstændigt. Disciplin simpelthen. Jeg bragte ikke den her frem for at sige, at det var noget specielt, at de gjorde det. Jeg synes bare, det var slående for mig, hvor vi har piger, der har valgt, der har sat en karrieremål og er klar på banen, at de skal have den hjælp. Jeg ved helt enig med dig, at der er mange andre, der skal have hjælp. Jeg ved ikke, om mobilerne skulle ud af undervisningen. Jeg tror bare, de skal styres, selvfølgelig. Ja, tak. Vi har en kommentar mere hernede, men jeg tror lige, vi har heroppefra. Ja, der er blevet stillet spørgsmål i forhold til PISA. Jeg mener selvfølgelig, at der er meget andet, der er væsentligt end tal. Det jeg bare vil sige i den forbindelse, det er, at PISA er designet som et nationalt projekt, som skal tage en temperaturmåling på, hvordan det står til med læringen i Danmark. Og det med henblik på at kan udvikle skolevæsenet, blandt andet med inspiration i andre lande. Så er det rigtigt, at der er nogle landes skolesystem, som du også siger, Kina og andre, hvor vi siger, jamen sådan et skolesystem vil vi ikke have. Det er jo fint nok, det er jo ligesom et ærligt valg, og derfor er det, vi normalt gør, når vi sammenligner med lande, det er i høj grad sammenlignet med de nordiske lande, fordi de har jo systemer, som vi mere kan identificere os for. Men når det så er sagt, så mener jeg, så vil min påstand være, at vi også kan lære Kina med henblik på at udvikle vores skolesystem. For eksempel viser PISA, at eleverne i Kina får meget mere vejledning af deres lærere om, hvordan de kan blive dygtigere, hvad de skal gøre for at blive dygtigere. Det er faktisk kun en tredjedel af de danske elever, der svarer, at de får den feedback fra eleverne eller fra lærerne. Jeg synes stadig, det giver tanket, eller det giver anledning til eftertanke, om det ikke er noget, vi kan lære kineserne der, fordi det synes jeg var ret logisk i en læringssituation, at det er godt at få feedback om, hvordan man kan udvikle sig fra det sted, man nu befinder sig. Det er et eksempel på, som jeg mener, man konstruktivt kan bruge PISA til. Der er langt mere, man kan bruge PISA til, end om vi nu ligger som nummer 22 eller 18 i en international sammenhæng. Tak. Ja, tak. Vi skal passe på med tal i den her tid, men vi har lige et par spørgsmål hernede fra. Først dig. Jeg ved ikke, om det er så meget et spørgsmål. Jeg hedder Mogens Fjellover, og jeg er fra 46, det vil sige, at jeg er snart 70. Og jeg misunder ikke de unge mennesker, fordi på den ene side, så bliver de skizofrent flået i for at gennemføre uddannelsen uden svinggærninger. Dengang jeg var ung, der var der ikke noget, der hed sabbatår.
når du bliver student, så starter du på universitetet. Og jeg gjorde mig færdig på de 6,5 år, det tog at blive læge. Og så blev jeg speciallæge. Så nu er jeg selvfølgelig på gået på pension, men dengang var der overhovedet ingen stænger i valsen. Jeg misser mig bestemt ikke de unge mennesker i dag, fordi den ene halvdel siger, I skal ikke 14 år, og den anden halvdel siger, jamen, I skal ud og se jer om, inden I. Så. Ja, tak. Det kan være en af jer vil kommentere om lidt. Jørgen? Ja, det er Jørgen Sams, Københavns Ungdomsskole. Altså, det er jo meget muligt, at der bliver sagt om PISA-undersøgelsen, at den er anden tal. Men hele problemet, og man kan bruge det som et udviklingsværktøj, men det er jo slet ikke noget, der fremgår af hele den politiske debat. Altså, når vi får en ny PISA-undersøgelse ind imellem, så opstår der nærmest hysteri og panik hos nogle politiske partier. Nu er det også ganske forfærdeligt. De bliver dummere og dummere og dummere. Og så er det simpelthen bare de tal, det hele det går ud på, og så skal det strammes op, og så lærerne alt muligt elendighed. Det er ligesom en ting. Det, jeg tænker på omkring erhvervsuddannelsesreformen, og det er sådan set et spørgsmål til alle jer fire, der står deroppe, det er jo, at der er stadigvæk en meget, meget, meget stor tilslutning til gymnasiale uddannelser. Og så er det så, at ud fra min erfaring, som efterhånden er ret stor i skole som vejleder, det er jo, at jamen, der er jo ikke noget at sige til, at de unge de faktisk søger gymnasiale uddannelse, fordi det er jo det, hele folkeskolen opfordrer til. Også den reform, der har været af folkeskolen, er jo ikke andet end en reform af fagfaglighed og nogen, der skal blive rigtig dygtige til at tage en overbygning af 9. eller 10. klasse, nemlig gymnasial uddannelse. Det er en katastrofal måde, efter min mening, at tilrettelægge folkeskolen på. Kunne man forestille sig, hvis man vil have flere i erhvervsuddannelser, at man rent faktisk i udskolingen 7., 8., 9. klasse, i hvert fald 8., 9. klasse, begyndte at lave nogle erhvervsrettede klasser? Altså, hvor man rent faktisk gjorde det respektabelt, som noget særligt fint og godt at gå ind i 8. klasse og 9. klasse, som er erhvervsrettet, og som rent faktisk så betyder, at de unge mennesker lærer noget andet end alle dem, der gerne vil i gymnasiet. Altså, spørgsmålet kan jo også være, hvorfor skal alle sammen lære det samme, og hvorfor skal de lære lige meget? Det spørgsmål bliver aldrig stillet, fordi man har noget, der hedder en enhedsskole, som ikke har kunne leve op til det, den skulle i flere årtier. Ja, giver det anledning til nogle kommentarer herovre fra, det gør det. Maria? Jamen, jeg kan lægge ud en kommentar både til noget, du siger, og også til spørgsmålet hernede. Altså en generel kommentar, så skal jeg nok lige svare på det med IUD bagefter. Jeg tror, at noget af det, som vi er kommet rigtig meget ind i forhold til, at før i tiden, så gik man også den lige vej igennem systemet og havde fokus på, hvordan man kunne komme ud og blive til noget. Men nogle gange så har vi mistet det her perspektiv med, hvad det er, den her uddannelse skal føre til. Og jeg tror, det er det, der mangler i debatten nogle gange, at vi taler rigtig meget om uddannelse for uddannelsens skyld, i stedet for, at vi har det her perspektiv med, hvad er det egentlig, vi skal blive til, når vi er færdige på den anden side, hvordan er det, vi skal bruge den her uddannelse til at få et godt liv, og det tror jeg lidt, vi har glemt at spørge om, fordi vi har fået for meget fokus på, hvor mange vi skal have igennem, og hvor hurtigt de skal igennem. Og så til, om man kunne lave de her udskolingsforløb, der vil jeg sige, at det er jo i hvert fald noget af det, som vi kan se i det arbejde, vi laver, at det er noget af det, man har succes med på nogle efterskoler. Det kan også være, at der er nogle almindelige folkeskoler, men der er i hvert fald en del efterskoler, der har arbejdet med ligesom at arbejde sådan mere med fokus på de håndværksmæssige fag og se talentet i det, og som jo har en god overgangsfrekvens til EUD. Og udover det, så tror vi også rigtig meget på, at det handler om også at hive den her fokus på, at der er andet end STX og det almene gymnasium ind i folkeskolen. Og der har vi været blandt andet meget inspireret af en engelsk initiativ, en kampagne, der hedder It's Who You Meet, som handler om, at forældre forpligter sig til at komme ind i folkeskoler og fortælle om, hvad de laver. Fordi så møder de unge faktisk nogen, der ikke bare er det samme, som deres forældre er, eller dem, som i deres familie er. Så møder man lige pludselig Peters far, der er automekaniker, og Maries mor, der er sygeplejerske, som måske ikke er det samme som ens egen forældre. Så det er en meget konkret måde at gøre noget på, og det koster ikke særlig meget, fordi der er bare en lærer, der skal organisere det, og så skal forældrene stille sig selv til rådighed. Så det er i hvert fald en konkret måde, man kan gøre det på i folkeskolen. Ja, jeg har også lyst til på Ungdomsskoleforeningens vegne at skyde ind, at rigtig mange af de ting, som vi også får en efterspørgsel på her, er netop at gå ud og lave nogle andre valgfag og nogle andre
overgangen, lave noget andet i 7., 8., 9. klasse, hvor de får øjnene op for de her fantastiske muligheder, også på erhvervsuddannelserne, så det ikke bare bliver flere STX'er. Men det er jo klart, der er mange reformer i spil. Der er en EUD-reform, der er en skolereform, og også hele vejledningsreformen, tænker vi selvfølgelig ind. Yderligere kommentarer, Jørgen? Jeg vil godt lige også støtte op med den, hvor du siger, fordi da du kom ind, der var det simpelthen et privilegium. Der var 400 andre, der ikke kom ind. Du havde fra starten af, tror jeg, gnisten, og det var det, du ville. Altså, dengang jeg har selv også gået på gymnasiet, hvor det var 10% af den årgang, der gik der. Og der var man lidt privilegeret. Man synes næsten, man løb af den røde løber, når man skulle ned med toget om morgenen. Så der var jo noget dengang, der betød noget. Og så tror jeg, at den der diskussion om skolen og hvad der sker, den vil altid gå på. Og jeg synes også selv, at vi de senere år er gået endnu mere over i fagligheden, så jeg er fuldstændig enig i din udlægning af det her. Og Niels Hausgaard brugte engang udtrykket, de praktisk begavede, og dem er der ikke ret meget status i. Man kan jo se her de sidste par år, hvor man har lavet VM eller DM i skills og alt muligt andet, så er der jo stadigvæk, i hvert fald hjemme i vores kommune, en kæmpe stigning på gymnasiet og et frafald på antal ansøgere til teknisk skole. Så den er drønsvær, og når man kan sige, selv folk, der er fagligt uddannet, de synes, deres børn skal have en studentereksamen, så er det jo egentlig en hård kamp, vi kører. Så jeg tror, det er meget forældrene, vi skal have fat i alt det her. Ja, Agnete? Ja, men jeg synes først og fremmest, at det er sejt, at I dengang bare kunne køre lige igennem. Det tror jeg, der var nogen, der ville ønske, vi kunne. Men sådan er det bare, det kan vi ikke mere. Og der står også nogle politikere og hammer os i hovedet for, at vi skal videre. Og nogle gange, så bliver man nødt til at sige nej, det vil jeg ikke. Til det, du siger. Et problem, jeg i hvert fald også tænker omkring det, det er, at da jeg skulle i gymnasiet, der blev ikke listet ret mange muligheder. Der var den gymnasielle veje, og sådan var det. Efter skolereformen, eller en af de ting, der i hvert fald er sket efter, det kan jeg se i forhold til mine mindre søskende, når de skal til at vælge, det er, at UU-vejledning, det er der næsten ikke noget mere af. UU-vejledningen ligger for dem, der har så svært ved at vælge, og dem, der har så mange problemer i forhold til det. Det er de eneste, der har rettighed til det her UU-vejledning. Og ofte er det jo igennem den her UU-vejledning, at man bliver opmærksom på, at der er andre ting end bare gymnasier. Det vil sige, at der kan være så mange andre med masser af kompetencer, som faktisk gerne vil have en erhvervsuddannelse, men som ikke bliver gjort opmærksom på, at det er en mulighed, fordi de får ikke den vejledning, der er brug for. Og man er mega usikker, når man skal vælge, hvad man vil. Og det er så ærgerligt, at folk de ikke får den rette vejledning, for jeg tror, at man kunne fange rigtig mange, der ville have glæde af at komme på en erhvervsuddannelse, og måske ikke så meget glæde af at komme på gymnasiet, hvis der lige var tid til den UU-vejledning. Ja, tak. Og Hans har stået og ventet lidt på mikrofonen, får du nu. Ja, kommer her. Ja. Godt. Ja, der er flere ting, jeg gerne vil kommentere på. Jeg er næsten tvunget til det omkring PISA. Jeg vil sige, at jeg er fuldstændig enig med dig, at det at være sådan PISA er meget, været meget kommunikeret. Altså omkring, når I bliver offentliggjort, så er det, hvor elendigt vi ligger. Nu er jeg nyt tiltrådt formand for PISA. Og min klare ambition og PISA-konsortets ambition, det er, at vi vil gøre meget mere ud af, hvad man i øvrigt kan få ud af PISA. Og det er det, jeg har nævnt eksempler på. Så jeg vil stille bæring i udsigt. Jeg vil ikke garantere, at vi ikke får at vise overskrifterne, når den bliver offentliggjort, men der er 3 år imellem hver offentliggørelse. Og i de 3 år kan vi lave meget med henblik på at formidle, hvad PISA i øvrigt kan bruges til. Så vil jeg sige, at jeg er også enig i det omkring med valget for folkeskolen. Jeg synes, det er jo vigtigt, at der er lige information og vejledning til alle uddannelser. Nu har jeg lige haft en søn, som skulle gå videre, og den måde, det blev italesat i klassen, det var, at nu er jeres børn skal i gymnasiet. Ikke? Altså, så er linjen jo ligesom lagt. Så omkring med faglighed. Nu, det er ligesom om, at faglighed, det kan få ligesom ly af fyreord, ikke? Vi måske lægger for meget vægt på faglighed. Altså der vil jeg så sige, at, og også i forhold til EUD, at det der med, om der skal være adgangskrav til EUD, jeg vil sige, at der er faktisk mange EUD-uddannelser, der stiller ganske høje faglige krav, og vi kan jo se af undersøgelserne, at dem, der ikke kan honorere de faglige krav, mange af dem falder fra. Så jeg synes også, det er vigtigt at have fokus på fagligheden i forhold til de unge, der tager en erhvervsfaglig uddannelse. Ja, tak. Gav det anledning til flere spørgsmål i forsamlingen? Ja? Jeg vil godt lige følge lidt op på det der med de gymnasiale uddannelser, fordi da jeg gik i gymnasiet, der var der et frafald på 0. Der var enkelte, som var fagligt
svage, men de blev siddet fra i 2. G, sådan så de ikke kom op i, op i 3. G. Men det var højst en ud af et hold på. Ellers så var der var ingen passivitet, der var ingen, og vi var alle sammen engageret i undervisningen. Og det drejede sig om, det var at have sig fast til bordkanten og komme videre. Ja, men det er måske en af de ting, som Hans også havde med sin slide omkring vedholdenhed. Nå, det er lige en kommentar til Hans Hummelgaard. Altså, jeg har ikke noget imod, at man har et adgangskrav på 2 i gennemsnit. Det er så en anden sag. Det er egentlig ikke så smart, men i hvert fald 2 i snit i gennemsnit i dansk matematik for at komme på en erhvervsuddannelse. Det har jeg ikke noget imod, fordi den faglighed er også nødvendig at få styrket. Det er da hele problemet. Det er, at man har en folkeskole, en grundskole, som overhovedet ikke motiverer til, at man går ind og tager en erhvervsuddannelse. Den er dødssyg, rent ud sagt, set i forhold til erhvervsuddannelse, fordi hvordan skulle man kunne sidde og blive motiveret til at tage en tømmeruddannelse, eller en snedker, eller en isolatøruddannelse, et eller andet VVS-uddannelse, når man hele tiden skal sidde og have anden- og tredjegradsligninger, som man ikke kan bruge i teorien. Altså, det er jo det, der mangler. Og så har man en eller anden idé om, at den åbne skole, så vil erhvervsuddannelserne komme kørende ind i store lastbiler og bygge store værksteder, og så kommer eleverne hen, og så skal de nok blive motiveret til en erhvervsuddannelse 2-3 timer om dagen, eller få timer om ugen i alt. Sådan hænger virkeligheden altså ikke sammen. Så hvis man vil have flere på erhvervsuddannelser, så må man gå ind og lave udskolingen om, og så tillade, at der kommer erhvervsrettede klasser. Ellers så kommer man simpelthen ikke længere med det. Jeg lige sige, jeg synes, du sagde et meget godt ord, det er vedholdenhed i forhold til motivationen, ikke? Fordi jeg tror, at hvis man på en eller anden måde skal få folk til at blive voksne før de er 40 og egentlig skulle være bedste forældre, ikke? Så er der altså også noget, der hedder, at man er nødt til at have vedholdenhed, man skulle ud og være voksen. Alt kan ikke bare være lystbetonet, fordi sådan er arbejde, ikke vel? Der er arbejde, der er fritid, og jeg tror nogle gange, at man... Ja, nu er jeg nok lidt gammel, ikke? Men er jo tilbøjelig til, at hvad du lyst til, og nu skal jeg hjælpe dig, og så skal jeg det bære, og så have blæ på og sådan noget. Altså, man er nødt til at komme ud og være voksen, og kunne leve op til de krav, fordi ellers så gør vi det altså til pylderbørn, ikke? Tak. Ja, spændende synspunkter. Hans, vil du starte? Ja, det er omkring vedholdenhed, som der også fremgik af sliden. Det er også noget, PISA undersøger. Og det viser, at danske unge er mindre vedholdende end i så mange andre lande, når de løser opgaver. Og en interessant ting er også, at hvis vi tager top 5 landene, så giver de i høj grad sig selv skylden for, hvis ikke de kan løse en opgave, mens danske elever, de giver lærerne skylden for det. Så det er altså en kombination af, at de ikke er så vedholdende en del af dem, og så mener de, at det er lærernes skyld, at de ikke kan løse opgaven. Det tænker jeg, det er jo måske noget, man går overveje at arbejde med. Ja, flere kommentarer herover? Jeg tænkte bare i forhold til forslaget hernede om den erhvervsrettede udskoling. Det kan måske være en vej, men en anden vej, noget af det, vi kan se, som er svært for de unge, og en af grundene til, at de vælger erhvervsuddannelserne fra i dag, det er også, at de synes, at de skal vælge for tidligt. Og så det ved jeg ikke, om det så kan være i udskoling, men ligesom når man er 15-16 år skal vælge, okay, nu vil jeg gerne være tømmer. Det er jeg helt overbevist om, og det er så det, jeg skal være resten af mit liv. Fordi det er nemlig også sådan, de opfatter det nogle gange, for de opfatter ikke, der er så mange veje ud af det. Så noget af det, vi også har været interesseret i hos os, det er også måske at snakke om, hvordan man kunne lave et uddannelsessystem, hvor man måske kunne vælge lidt senere, hvis man skulle, hvis man skulle være faglært. Måske kunne det handle om, at man gik videre sammen fra folkeskolen i et års tid, hvad ved jeg, på noget grunduddannelse, hvor man kunne have i hvert fald de unge sammen, og man måske kunne dyrke nogle fag, man havde interesse for, og så kunne man vælge efterfølgende det. Fordi vi kan i hvert fald se, at det med at vælge tidligt også er en barriere. Så ja, det er svært. Jørgen? Jeg vil også lige knytte en kommentar til det her med erhvervsuddannelserne. Det er jo altså også sådan, at der er mange tusind, der står og venter på at få en praktikplads og en læreplads. Og jeg synes, vi skal se tingene i en stor sammenhæng her, at hvis vi også havde en anerkendelse af det ude på arbejdspladserne, på byggepladserne, havde plads til de unge der. Og jeg er også så gammel, jeg kan huske, at der var nogen, der gik ud af skolen efter 7. klasse og kom ned og blev murarbejdsmand eller hjalp til på et værksted og havde et godt liv der. Og sidenhen fik de sådan
måske sådan en form for faglig uddannelse, uden at have taget den, fordi de havde erfaringen. Og de job findes bare ikke længere. Så jeg synes, det er meget, meget komplekst, det her. Så ved jeg godt, man har diskuteret, at man kunne lave noget, der lignede noget faglig assistent eller sådan noget. Men vi skal også prøve, at vi ikke opfinder noget, der ikke er der. Og jeg synes, kunne vi gå ind og få det sociale ansvar i gang igen, og få nogle flere folk til at ud, sådan de ikke slider sig ned på en murarbejdsplads i løbet af 10 år. Det ville være bedre, ikke også? Så der ligger noget samfund i det her også. Vi kan ikke bare give skolen skylden for det hele. Men det er lavstatus, desværre. Jeg tænker, du giver mikrofonen videre til Agnete nu. I forhold til vedholdenhed, og når du er færdig med gymnasiet, så skal du måske have 1-2 sabbatår. Tror du, at du er mere afklaret og mere vedholdende, når du så er klar til at vælge din uddannelse? Du går en gang, og så er der ikke alle de her frafald eller svinkærerne. Altså, så bliver du færdig. Det er planen i hvert fald. Altså min plan er helt klart, at mine 2 år, de skal gå på, at jeg faktisk skal finde ud af, hvad jeg har lyst til. Fordi i gymnasiet, der har man rigtig mange fag, man har rigtig mange forskellige fag, og det kan godt være rigtig svært at afklare, hvad man egentlig helt præcis har lyst til at kombinere af de her fag, og så bruge resten af sit liv på at lave. Det er altså lang tid, man skal bruge på et arbejde. Så det er altså for mig er det ret vigtigt at være afklaret, og jeg tror, at hvis jeg skulle fortsætte nu, så vil jeg have rigtig svært ved at have motivationen til det, og det er rigtig svært ved at være vedholdende. Jeg tror, der er rigtig meget brug for, at man lige får en pause, og så tænker sig om, for mig handler det også rigtig meget om, at jeg har ikke lyst til at skulle vælge 4 gange, hvad jeg gerne vil. Jeg vil starte på en ting, og så vil jeg være sikker på det. Jeg kan selvfølgelig ikke garantere, at jeg bliver usikker undervejs, men jeg har ikke lyst til at starte på en ting, og så et halvt år efter indse, at det var måske forkert. Så vil jeg hellere være mere afklaret, når jeg så starter. Så jeg tror helt sikkert, at en pause eller 2, det vil gøre, at jeg bliver mere vedholdende og mere motiveret. Jeg vil gerne tage fat i en af de ting, som Hummelgaard havde fat i, og som Maria havde fat i starten, nemlig at vi måske skulle overveje at lade de voksne flytte sig, frem for at lade eleverne flytte sig. Maria var også inde på, at systemerne ikke spiller godt nok sammen, at der er institutionelle barrierer, der er forskellige finansieringsmodeller. Et spørgsmål konkret til dig, Hans. Kunne man forestille sig, at hele PISA-arbejdet kan være med til at skabe en form for, hvad skal man sige, erkendelse af, at vi skal have en bredere faglighed, at vi skal have et tværinstitutionelt samarbejde, at vi skal have systemerne, som er finansieret på forskellige måder, til at spille sammen på en anden måde. Kunne man forestille sig, at I går ind i sådan en argumentation frem for en mere direkte faglighedsbetragtning? Altså man vil ikke kunne forestille sig, at det er med udgangspunkt i PISA, fordi det er PISA ikke designet til. Men nu kommer jeg fra KORE, som og kommuner og regioners analyser og forskningsinstitutter. Vi vil jo meget gerne gå ind i sådan nogle analyser. Vi laver mange tværsektorielle analyser. Du er fuldstændig ret i det med samarbejde mellem sektorer, en kæmpe udfordring, også i den offentlige sektor. Så nej, PISA er ikke designet til det, men vi har andre måder, vi kan gribe det an på. Ja, jeg har lige fået mikrofonen her. Jeg synes bare, at der er 2 ting, der er rigtig ærgerlige i den debat, der er nu. 1, det er, at vi kigger på skolen utrolig isoleret. Vi kigger ikke på alle de andre aktører, som byder ind i forhold til at udvikle de unge fagligt og hjælpe med at afklare, hvad de kan. Der er andre end folkeskolen og UU-vejlederne, som er med i det arbejde. De skal også anerkendes, at de skal sættes meget mere i spil i forhold til, hvordan de kan byde ind. Udover det, så er der i forhold til det, du siger, med at være afklaret og træffe valg, også en erkendelse af det har der været i så sent som i sidste uge, en debat om, at universitetselever kan få lov til at bruge længere tid på uddannelsen, hvis de har et studierelevant fritidsjob ved siden af. Og i den ligger der jo også en erkendelse af, at det ikke kun er på skolebænken, at man lærer de kompetencer, man skal have, men også rigtig mange andre steder. Og det er en rigtig vigtig pointe at have med, når vi snakker om ting, der kan måles i PISA-undersøgelsen, fordi der er også en masse ting, der ikke kan måles i den. Og dem skal vi finde andre måder at synliggøre kvaliteten og effekten af, så de også bliver anerkendt, og så det også har en værdi at måske være et år længere om sit studie, men få nogle andre kvalifikationer. Ja. Kan ikke formelle kompetencer opnået i andre systemer, kan de måles og indgå i nogle fremtidige vurderinger? Ellers så er vi ved at være så langt fremme, at jeg egentlig beder alle 4 paneldeltagere måske bruge 1-2 punkter
som I siger, det har I taget med fra, fra debatten i dag. Noget, som I siger, det er blevet klogere på. Var der et, i forhold til første del der med spørgsmål fra Idal omkring ikke formelle kompetencer, man har opnået andre steder? Maria? Jamen noget af det, som vi så på i hvert fald i, i det arbejde, som vi lavede i den her ekspertgruppe, det var, at vi kunne godt tænke os, at man måske kunne arbejde med sådan et porteføljesystem, som dokumenterer de kompetencer, som den unge opnår, eller portfolio i forskellige sammenhæng. Det er noget, man allerede arbejder med i en del af de ikke formelle skoleformer, som man ligesom kunne tage med sig videre. Så kunne man kunne sige, også hvis man faldt fra en formel uddannelse, så kunne man gå ind og sige, det kan godt være, jeg er faldet fra, men jeg har dog lært det her. Det er alligevel de her kompetencer, jeg har erhvervet mig, mens jeg var her. Og det samme, altså man ligesom havde et redskab, man kunne bruge på tværs, og det kunne så selvfølgelig også tages med på de videregående uddannelser. Det er selvfølgelig... Det er super nemt for mig at sige, at man bare lige kan udvikle sådan et redskab. Men jeg synes, at det er jo godt, når man kunne arbejde med, når man tænker i, hvad for nogle redskaber skal vi udvikle. Fordi selvom at vi har forskellige ministerier og kommuner og stater og alt muligt indover det her, så kunne man godt arbejde frem imod, at i hvert fald havde nogle redskaber, som i hvert fald ikke arbejder mod hinanden, og som kunne være med til at dokumentere nogle af de her ting. Så ja, det er i hvert fald godt en tanke, vi kan genkende. Du er allerede langt inde i noget af det, du tager med dig herfra. Ja. Men vil du fortsætte? Vil du lave din afsluttende? Jamen, altså det skulle så være i hvert fald en ting at tage med, og så, tager jeg bare rigtig mange af de, ikke for forklaret Hans og Jørgens indsats, men jeg synes, det har været rigtig interessant at høre nogle af dine betragtninger, Arnette. Jeg synes, at du på mange måder også repræsenterer det her med, at vi kan udvikle, vi voksne, gamle, kan udvikle nok så mange fine systemer, og vi kan sige til de unge, jamen I skal vælge erhvervsuddannelserne, det er en god idé, eller nu skal I skynde jer igennem systemet, men vi får dem ikke til at gøre det, og det eneste, som vi opnår, det er, at de unge de stemmer med fødderne og vælger noget andet, og så passer de ikke ind i det system, vi har. Så jeg tror i højere grad, at vi skal blive gode til at lytte til det, og så skal vi også måske blive gode til at inddrage de unge i udviklingen af nogle af de her uddannelsesløsninger, i stedet for, at det er... at det kun er voksne, mænd og kvinder, der skal sidde og udvikle det på de grå kontorer. Ja, tak til Maria. Vi har jo heldigvis bondet det hele, så alle de her gode råd, dem kan vi jo tage frem senere. Hans, har du et par pointer? Jamen, med hensyn til, hvad jeg har fået med herfra, jamen det er jo mange ting, jeg synes, det er, at diskussionen har jo vist tydeligt, at der er mange dilemmaer på det her felt. Der er mange hensyn at tage. Og så synes jeg også, det er en god pointe, det omkring erhvervsuddannelserne, altså lægger skolen op til et lige valg imellem erhvervsfaglig uddannelse og gymnasial uddannelse. Det gør de helt givet ikke, og hvordan takler vi så det bedst? Og der var jo synspunktet om, at jamen, de unge skal ikke tage for tidlig stilling. Og det vil de jo komme til, hvis man fremrykker det tidspunkt, hvor man skal vælge forskellige linjer. Jeg vil ikke være løsningen af, men jeg synes bare, det er en god pointe, som i hvert fald er noget af det, jeg tager med. Og I hørte også, at du i den egenskab fra KORA var interesseret i en større sammenhængende indsats. Ja. Jørgen? Ja, mit udgangspunkt var jo de udsatte unge, og de er der jo uanset, om vi ikke kan lide det. Og jeg synes, det handler om at få en dialog med dem og prøve på også måske at inddrage andre unge. Jeg blev lidt glad, da du sagde det der med, Agnete, at du altså også har tid til at have et liv ved siden af skolen. Og det tror jeg er det, der giver dig allermest på den lange bane. Og jeg bliver meget glad også, når man her på Folkemødet møder Ungdommens Røde Kors og alle mulige andre. Jeg arbejder meget sammen med de der forskellige NGO'er, og jeg synes, det er guld, at der er nogle unge, som giver sig selv noget tid til at være sammen med andre mennesker. Så mener jeg også, at samarbejdet med forældrene er sindssygt vigtigt, hvis vi snakker om det med at bryde den her gymnasieboble der. Og så, som jeg sagde fra starten af, så er tidlig indsats. Jeg mener, vi helt sikkert skal gå ind der mellemtrinet og sørge for at også sætte nogle flere folk på til at hjælpe de, der er ved at ryge ud af tangenten, så tror jeg, vi kan få et rigtig godt samfund. Og så skal der selvfølgelig være plads til en ommer. Altså, sådan er det jo også. Det er jo ikke sådan, at fordi man har valgt en gang, så ryger man af holdet. Men der er mange, mange ting, der politisk kører mod den her med, at så kan man ikke få flere klip i sit SU, og jeg ved ikke hvad. Altså, det er som du sagde, på samlebånd. Jeg synes, det var et rigtig godt billede, du kom med. Den havde jeg ikke tænkt på før med, at jeg har hørt et hamsterhjul, vi andre render rundt i, men det der med et samlebånd, I bliver puttet ind, og så skal man helst blive i kassen, og så kommer man ud med et stempel i den anden ende med helst nogle høje tal på. Så det har været spændende også at høre din vinkel på det, men igen, få dialogen med de unge, det er det vigtigste.
Men inden du slipper mikrofonen, Jørgen, garantiskolen har vi hørt om et par gange. Er der nogle eksempler på, hvor du kan se, og I har kunne træffe nogle valg? Ja, altså, det har jo kørt i Silkeborg nu i, jeg tror, 5-6 år. Og det er jo egentlig det gode ved det system er, at det er blevet bygget op omkring nogle folk, som satte sig ved samme bord og sagde, vi har nogen, der starter op et sted på gymnasiet, og der, så dropper de lidt ud. Og nogle gange får de lov til bare at sejle et halvt år. Det har vi bare besluttet os for. Det må de ikke. Så der skal være nogen, der modtager dem. Så vi har fået en meget aktiv produktionshøjskole ind på den. Vi har fået en god kobling sammen med UU og det hele. Og jeg tror helt sikkert, hvis vi sådan kigger over den her periode, så har vi garanteret fået reddet rigtig mange. Vi er jo nogle af de første kommuner, der nåede rundet de 95%. Jeg tror, vi er oppe på 97,4% eller sådan noget. Så det giver helt klart nogle resultater, og det er enormt vigtigt også for de unge, at de føler, at der er altså også nogen, der godt vil give mig en ny chance her. Så det er det gode ved det. Ja, tak. Og så har Agnete jo, som rosinen i pølseenden, mulighed for at trække lidt sammen på dine overvejelser. Hvad har du for at møde dig herfra? Ja, jamen først og fremmest så synes jeg jo, at det er dejligt at høre, at man gerne vil i dialog med de unge. Det betyder rigtig meget, fordi det er en nødvendighed, hvis vi skal føle, at uddannelsessystemet er for os, så det er jo også det handler om, så det er også man er nødt til at snakke med, for det er også der sidder i det. Selvfølgelig skal der være nogle eksperter og nogen, der ved noget om det, men sammen tror jeg altså, det kan blive en rigtig god kombi. Og så derudover, så håber jeg, at det der med tests, at der måske bliver lidt mindre, man måske kigger lidt på, jamen er der andre måder, hvor vi kan måle på, hvordan kompetence er, og man skal altså ikke underkende, at man skal altså kigge på det, der kommer ud i den lange ende. Man kan ikke bare kigge på et testbillede lige nu og her. Man er nødt til at kigge lidt længere frem og sige, jamen, hvordan kan de udvikle sig, og hvad kan vi så gøre for, at de rent faktisk udvikler sig frem, for bare at kigge på nogle tal og sige, det er godt nok træls, at de er der, hvor de er. Ja. Ja, tak. De unge i dag, de blev testet. Vi blev testet i vores generation. Ikke også, Jørgen? Ja. Jeg vil for Ungdomsskoleforeningens vegne sige ja, virkelig tak for jeres deltagelse, og mange af de pointer, som I har fremført her, vil vi selvfølgelig også kigge på efterfølgende, og om der er noget, vi kan bruge i vores fremadrettede arbejde. Tak til jer, der mødte frem og var med til at skabe debatten, og fortsat godt folkemøde til alle. Tak for nu.